Så fint nok. Det er meget afslappende egentlig. Men ja, det er meget hyggeligt. Det er faktisk ret hyggeligt. Det er lidt udfordrende. Med hygge mener jeg, at vi sidder og hyggesnakker, mens vi gør arbejdet, så det er ikke sådan ligesom en kedelig skoledag. Det er hyggeligt og hårdt. Ret stressende. Den er rigtig god, fordi vi får snart kage igen. Ej, det er ret nok lige at få noget andet end bare den normale hverdag. Ja. Og fedt er lige et projekt, hvor man lige giver hele armen. Ham her, han leder noget, der hedder glutenintolerance. Så vi laver en artikel om det, fordi det er der rigtig mange danskere, der lider af, uden de ved det. Så det er sådan jævnt nederen for dem. 45.000 mennesker går rundt i Danmark og er syge, uden de ved det. Det bliver vi nødt til at skrive om. Vi har om unge, der har mistet og været spor i deres liv bagefter. Ja. Jeg skriver om et krigsinvalid, som vi har mødt i Fredericia.